Hvad er distillation? Distillation er, når man adskiller to flydende stoffer ved hjælp af varme. Hvordan virker distillation? Stoffer har forskellige kogepunkter, forskellige temperaturer, hvor stofferne koger og bliver gasform. Vand og sprit har forskellige kogepunkter. Vand koger ved ca. 100 grader Celsius, hvor sprit koger ved ca. 79. Så når en blanding af vand og sprit bliver varmet op, vil spritten koge før vandet. Derved kan man adskille stofferne. Man kan bevise dette med et forsøg. Her er en forsøgsopstilling. I det ene reagensglas er der en vand-sprit-blanding, som varmes op af en brændselsbrænder. Når vand-sprit-blandingen når 79 grader, fordamper sprit. Det vil stige opad og følge en gummislange og køle ned og fortætte sig igen i det andet reagensglas. Man har herved adskilt spritten fra vand og udført en distillation.